der er mange af jer, der har spurgt ind til, om jeg vil dele mine slides fra det kursus, Christian og jeg, vi holdt for et stykke tid siden. I og med, at mine slides var meget billedtunge, og der ikke var særlig meget tekst, synes jeg ikke rigtigt, det gav mening. Så jeg tænkte, jeg vil prøve at optage den første halvdel af det, og på et eller andet tidspunkt, når jeg har tid, den næste halvdel af det også. Og så på den måde gør det tilgængeligt for jer. I det hele taget har jeg gået og leget lidt med tanken om at optage nogle af de her politik- og okklusionsemner og dele den med jer, hvis det kunne have interesse. Så lad os starte. Vi snakkede jo om bidfunktion og bidhævning, og det skulle vi egentlig klare på en time, og det var lidt af en opgave, jeg havde sat mig selv, og I havde egentlig sat mig på. Så jeg vil egentlig kalde det en let introduktion til okklusion, og senere hen også bidhævning. Det jeg startede med her egentlig at snakke lidt om, det var, at der var to genstande, som havde betydet rigtig meget for mig i min karriere og i min udvikling som tandlæge. Den ene, det var det her kamera, som jeg havde købt for 15 år siden, og samtidig der købte jeg også min artikulator. Og det var begyndelsen på min, skal vi sige, protetiske okklusionsmæssige uddannelse. Ikke så meget om det nu. Vi hopper direkte over til Posselt og hans Posselts envelope of motion for mandiblen. RCP, lad os starte med ICP. Det er der, hvor tænderne rammer bedst. Maximum intercuspitation kalder vi det på dansk. Glider frem til kant og videre frem til maksimalt protrusion. Samtidig kan underkæben faktisk også glide tilbage, hvor der typisk vil være en kontakt på en kindtand. Det er den retroderede kontaktposition. Der burde kondylerne være længst oppe i fossa. Det er det, vi kalder centric relation i kæbeleddet. Når man derfra åbner op, vil de første 20 mm typisk være en rotationsbevægelse. Og derefter, når vi gaber helt op, så vil der komme en rotation samtidig med en translation af kondylerne, der bevæger sig frem fra fossa. Og det er jo der, man nogle gange kan mærke et klik, eller høre et klik, fordi som kondylen bevæger sig frem, hopper den enten af diskus eller på diskus. Det er egentlig meget interessant med den her envelope of motion of the mandible. Vi kalder det også en envelope of function. Og nogle af jer har måske stiftet bekendtskab med et koncept, der hedder restricted envelope of function. Og det er typisk angle klasse 2-2 patienter, hvor der især ses slid relativt lokalt på fortænderne. Det er for eksempel sådan en patient som det her, hvor selvom fortænderne virker lange, så er det fordi, de er kompensatorisk elongeret. Så når de bliver flyttet nogenlunde tilpas til, hvor de skal være, jamen så kan man godt se, at der er faktisk sket et rimelig stort slid af de der fortænder. Det er sådan en klassisk restricted envelope of function slid. Maksimum intercuspidation, eller ICP, det er der, hvor tænderne rammer bedst. Det er der, hvor I tykker sammen, når I bider sammen. Og det er det, man på engelsk vil kalde centric occlusion. Retruded contact position, det er, når kæbemandiblen, kondylen, er tilbage i CR, altså længst oppe i fossa, og så patienten bider sammen til første kontaktpunkt. Nu er det jo okklusion på en halv time, så der er meget, der bliver sprunget over. Men hvis man skulle hæfte sig ved en
en muskel, så vil det være pterygoides lateralis, som hæfter i kapslen og kondylhovedet, og dermed trækker underkæben frem. Vi har jo, der er cirka 90% af os, der ikke har et sammenfald mellem centric relation og centric occlusion. Så der, hvor mine tænder, de rammer bedst, når jeg tykker sammen, det er ikke der, hvor min kæbe er længst op og tilbage i fossa. Så min centric relation er ikke sammenfaldende med min centric occlusion. Det betyder dog ikke, at hver gang jeg bider sammen, så rammer jeg på min bagerste tandsæt, og så har en føring frem til centric occlusion. Det er fordi, at pterygoides lateralis har efterhånden lært, at når Yasser han bider sammen, så skal jeg trække underkæben en vis mængde frem, og så rammer jeg der, hvor mine tænder rammer bedst. Så den retroderede kontaktposition, den position jeg kan finde for eksempel med en leaf gauge, bliver reflektorisk til centric occlusion. Så jeg ikke skal gå og være bevidst om, hvor min kæbe rammer. Jeg lukker bare, og så rammer jeg i maksimum intercuspidation. Og den refleks, den kan godt sætte pterygoides lateralis på overarbejde. Det er jo derfor, det er en af de muskler, vi palperer efter, når vi skal se, om folk er muskelømme. Det er fordi, den refleks gør, at pterygoides lateralis muligvis med stor sandsynlighed på mange, især folk, der har muskelsmerter, hele tiden er på overarbejde for at trække underkæben frem et eller andet sted hen. Nu har jeg et rimelig entydigt maksimum intercuspidation. Hvis jeg heller ikke havde det, så ville pterygoides lateralis være temmelig lost. Og det vil så potentielt kunne give muskelproblemer. Og så er det jo så, når folk kommer med muskelproblemer, vi har en tendens til at lave en RFS-skinne. Og det er for så vidt ganske fint. Hvad er en RFS-skinne? Det er en refleksfrigørende, stabiliserende skinne. Og hvad er det for en refleks, den skal frigøre? Jamen det er jo den pterygoides lateralis refleks, der hele tiden trækker underkæben frem, men samtidig gør musklerne ømme. Det er derfor, vi laver bideskinner gerne i CR, altså der, hvor vi egentlig har en formodning om, at kæben har det bedst, og musklerne har det bedst. Og nogle gange, når vi giver folk de her bideskinner, og tager den, det gør jeg altid, og det spørger jeg dem altid om, når du tager den ud om morgenen, føler du så, du rammer anderledes, end du plejer. Og så er det ofte, folk siger, ja, ved du hvad, der går lige sådan, jeg skal lige bide sammen en 3-4 gange, 4-5 gange, 10-20 gange, eller lidt op ad morgenen, så er det som om mit bid passer igen. Og det er jo fordi, at den refleksfrigørende skinne har frigjort den refleks, der var, så musklerne har fået ro forhåbentlig. Men det betyder, at tænderne ikke passer sammen. Og der skal pterygoides lateralis lige finde sin der, hvor den skal være igen. Så hvad bruger vi? CR eller CO? Hvad skal man sigte efter? Jamen det er jo, kommer jo an på, hvad man laver. Langt det meste af de behandlinger, vi udfører, kroner, fyldninger og broer, det vil typisk være CO. Patienten har knækket en plombe i plus 6. Den skal vi have lavet om. Vi skal ikke til at remodulere hele okklusionen, så vi laver den bare, så den passer i CO. Så det er det, vi typisk bruger langt hen ad vejen hver evig eneste dag. Hvornår bruger jeg centric relation? Det gør jeg, når jeg ikke har en stabil CO. Når jeg skal til at genopfinde okklusionen, fordi at der er rigtig meget slid, der er rigtig mange erosioner, der er rigtig mange tabte tænder, og jeg har brug for et reproducerbart sted, hvor jeg kan genskabe en ny okklusion. CO, det kan være hvor som helst. Centric relation, kondylen længst oppe i fossa, gerne med den avaskulære del af
skiven af diskus imellem fossa og kondylhovedet. Det kan jeg godt finde på forskellige måder. Det kan være en leaf gauge, det kan være en deprogrammer, en Lucia jig. Der vil jeg bruge CR. Og hvordan finder jeg så CR? Det var den film, jeg viste, hvor jeg brugte en leaf gauge. En leaf gauge består af det her lille blad ting, hvor hver blad, var det 8, der blev til 1 millimeter. Beder patienten om at bide hårdt sammen på den. Hvis de får ondt i kæbeleddet, så kan det være, at man skulle sende den til en OTP eller en eller anden optagelse for at se, om der måske er problemer med op i kondylen, altså slidgigt. Og når jeg så ellers gerne vil finde CR, så beder jeg den bide sammen, kører underkæben frem og kører tilbage igen. Og det kan de gøre et par gange, det kan de gøre mange gange, bruge et par minutter på det. Rammer jeg det nu? Og hvis jeg gerne vil finde den retroderede kontaktposition, altså hvor rammer tænderne først. Som sagt, den her patient har fået lavet 2 broer, og nu er hendes bid forstyrret. Hun kan ikke rigtig bide ordentligt sammen, og hun har problemer. Jeg mistænker, at der er en føring på de her broer. Ikke i okklusionen, fordi det har tandlægen tjekket til hudløshed. Men det er nok i centric relation, at der kommer en føring, som så fører underkæben et uhensigtsmæssigt sted hen. Så jeg bladrer ned, så der er færre og færre blade, der rammer, og på et tidspunkt så siger hun, nu er der altså kontakt et andet sted, og så går jeg ind med tyndere og tyndere okklusionspapir, til sidst med noget shimstok, der er 8 my tyndt, og ligesom finder ud af, hvor er den kontakt henne? Hvor er det den første kontakt i retroderet kontakt, altså den retroderede kontaktposition er, som så fører underkæben frem til et uønsket sted. Det er, hvordan jeg bruger en leaf gauge. Som jeg fortalte jer, så i det her tilfælde, der kom hun ind og var enormt spændt i hendes muskler. Og når folk kommer og har temmelig mange muskelsymptomer, så er det usandsynligt, at jeg med en leaf gauge kan finde CR. Det synes jeg, det er. Så derfor så laver jeg en deprogrammer skinne. Det er en hurtigt presset Essex-skinne, som vi laver på klinikken. På den, der ligger jeg en vold af gammel plast, som så gør, at det eneste sted, den her patient har kontakt, det er på fortænderne. Så jeg sikrer mig, at jeg har fjernet alle kontakter posteriort. Den er lidt mere, skal vi sige, diskret, for jeg vil gerne have, at hun går med den meget mere end bare om natten. Og samtidig så er den nem og hurtig at lave. Og så får jeg patienten til at komme ind igen. Gerne en tidlig morgen, hvor hun ikke har haft skinnen ud af munden, andet end for at børste tænder. Og der har tænderne ikke rørt hinanden. Og så begynder jeg, hvor musklerne har fundet ro, og lede efter den føring. Så jeg viser jer den ideelle okklusion. For mig, hvis jeg skal genskabe et bid, så vil den ideelle okklusion være, at kondylerne er i CR. Hvorfor det? Fordi at det er et reproducerbart sted. Jeg kan finde det igen og igen. Samtidig så er det et sted, hvor musklerne med stor sandsynlighed finder mest muligt ro. Og hvis der så er en intakt disk imellem de 2 knogleflader, og gerne den avaskulære del af den disk, så har vi jo sådan set et velfungerende kæbeled. Jeg vil gerne have, at kindtænderne rammer jævnt på alle tænder i begge sider. Så vil jeg gerne have, at okklusionbelastningen er ned igennem længdeaksen af rødderne på kindtænderne, og dermed beskytter fortænderne i off-axis belastning. I artikulation vil jeg gerne have, at alle kontakter er på hjørnetænder og fortænder for at beskytte kindtænderne for off-axis belastning. Det er det, vi kalder anterior guidance.
Og hele det her system, det hedder The Mutually Protected Occlusion. The Mutually Protected Occlusion. Så kindtænderne, de beskytter fortænderne i CO, og fortænderne beskytter kindtænderne i alle artikulationsbevægelser. Og så viser jeg jo lige det her billede af en patient, der er blevet henvist til mig ude i praksis, hvor jeg skal lave kroner på den her 5'er. Og det der egentlig, der er faktisk mange sjove protetiske aspekter i den her case, men det der egentlig var interessant her, det er, at I kan godt se, den krone, jeg har sat på den tand, der hvor jeg har slebet, der vil al kontakten have været uden for tandens længdeakse. Det vil have givet en uhensigtsmæssig belastning på den her i forvejen temmelig kompromitteret rod. Så det skal jeg selvfølgelig justere, indtil jeg rammer et sted, der går lige ned igennem tanden. Ikke at jeg forventer. Philip her er 17 år, så et eller andet skal der nok ske på et eller andet tidspunkt, men der er ikke nogen grund til at fremskynde problemerne. Hvornår skal man ændre folks okklusion? Ja, altså, det skal man gøre, når der er absolut behov for det. Som jeg viser Bjarne her, han har 2 tænder, der rammer, plus 6 og minus 6, tror jeg det er. Intet andet rammer i hans mund. Men han er symptomfri, både fra kæbeled og kæbemuskler. Han synes, han kan tygge sin mad, og han fungerer fint. Og det er jeg enormt glad for. Så jeg ser Bjarne, og jeg er forundret over, at han kan fungere, men kunne ikke drømme om at gøre noget ved ham, når han ikke selv har nogle problemer. I øvrigt, så kan jeg ikke se andre løsninger andet end kirurgi, så det er måske meget fint, at Bjarne egentlig fungerer godt. Jeg tænker, at jeg lige går nogle af de første cases igennem her i den første del. Okklusionsbehandlinger kan være mange ting. Der er mange af dem, hvor man som sådan ikke behøver at ændre den vertikale dimension. Man kan komme i mål med behandlingen i CO, uden at skulle ændre en hel masse. Og så bliver det jo tiltagende sværere og sværere, hvor jamen, du kommer ikke udenom, at du er nødt til at ændre den vertikale dimension på den ene eller den anden måde. Og så må man jo gøre sådan nogle overvejelser omkring, hvordan man griber det an. Men det var den her patient, jeg startede med. Noget af det, jeg altid kigger meget efter, når folk kommer til undersøgelse hos mig i det hele taget, det er, hvordan ser deres hjørnetænder ud? Det synes jeg er en god tommelfingerregel at skrive sig bag øret. Altså lige kigge på hjørnetænderne. Er de slidte, jamen, så skal du måske også tage og kigge lidt efter for at se, om der er slid på kindtænderne. Er de ikke slidte, er hjørnetandsføringen intakt, jamen, så kunne det faktisk være ganske fint. Lene her, hun havde slidt hjørnetænder og havde faktisk også muskulære problemer. Og det var i mine unge dage, hvor jeg støbte alt muligt ind i artikulator. Og der kunne jeg så se, når Lene, hun kørte underkæben til venstre, så var der en balanceside, en non-working side interferens i højre side. På gipsmodeller, der er det meget nemmere at se slid. På digitale scans, hvor man slår farven fra, er det meget nemmere at se slid, end det er direkte i munden på folk. Og det her, det var for mig sådan en begyndelse på, hvad foregår der egentlig, når folk slider deres tænder? Hvorfor får de muskelsymptomer, og hvad kan man gøre for at afhjælpe det? Og det jeg så egentlig sad og gjorde, det var, at jeg lagde lidt voks på de hjørnetænder, så nogenlunde genskabt dem til der, hvor de var, genskabt noget hjørnetandsføring, uden at ændre på okklusion. Altså jeg har ikke hævet bidet, jeg har bare lagt noget ud, så lige så snart hun begynder at skære ud, så fra at have belastning på kindtænderne, så er der kun belastning på hjørnetænderne. Og så blev det der til det der. Og det synes jeg faktisk var mindblowing for mig. Så jeg fik
lavede nogle hugtænder til hende. De kom til at se sådan der ud. Og det var lidt der, jeg startede med okklusion. Og bidfunktion er det jo i virkeligheden. Og prøve at lege lidt med det og se, jamen, hvad gør det? Hvad ændrer det hos folk? Og kombinationen af, at man kunne tage billeder af det, eller jeg kunne tage billeder af det, og så sidde med min artikulator og genskabe noget, eller skabe noget på artikulatoren og genskabe det i munden på folk, synes jeg faktisk var temmelig fascinerende. Det næste, det er, når man begynder at hæve og ændre den vertikale dimension. Og det tænker jeg egentlig, det tager jeg i en separat video, hvis I har lyst til det.